Hej med jer og velkommen til kontaktsiden. Velkommen til. Tak skal du have. Herinde på siden, der kan du booke vores shows, du garanteret har siddet og kigget på herinde på hjemmesiden. Alt du skal gøre, det er, at du kan sende os en mail, så vil vi kontakte dig hurtigst muligt ved det der. Ja, eller du kan ringe til os. Det er rigtigt, man kan også godt ringe til os på en telefon. Det er rigtigt på en telefon. Det er ikke fast nok. Hvis man stadigvæk har det, så er det jo det, man må. Nå, okay. Ja, og du kan også som det sidste, så kan du også skrive en kontaktformular, som vi har nede i bunden af siden. Der kan du skrive lidt om, hvad arrangementet handler om, og hvad mere. Ja, og hvor det er henne i landet, og hvor mange der kommer. Og også det der med, om det er en fødselsdag, en konfirmation, eller en byfest, eller en firmafest, eller meget mere. Det kan være lidt af hvert. Ja, det kan det, ja. Så vi ses derude til jeres arrangement, som vi gør uforglemmeligt. Hej, hej! Det er godt. Det gik super godt. Nu skal jeg have en is. Nej, du skal ikke have en is. Så vil jeg gerne have en telefon. Nej, det vil jeg ikke.